Velkommen tilbage til Halvrummet, Brøndby Lyd og 3.dk's ugentlige, faste, taktiske, analytiske, nørdede format. Kasper Pedersbæk, du er fast analytiker i programmet her, velkommen til dig Tak skal du have Og øh, vi kan jo lave det her program, fordi vi har nogle gode partner, som øh, støtter op om os Og øh, den ene partner, det er en øh, partner, som du kender rigtig godt øh, Kasper Du har i hvert fald været inde og se øh, Sonic derinde, ikke? er det ikke rigtigt? Øh, skal jeg skal ind og se Sonic, det er, er det, nej no, undskyld, jo, jeg har set Sonic Og det er, hvad hedder, det er ja. Super Mario filmen, det er den vi skal ind og se når den får Super Mario nu? Ja, det ja. Den, den, får premiere lige om lidt, så, og jeg kan varmt anbefale den, fordi øh, indtil videre er det den eneste biograf, jeg har oplevet, hvor man øh, på alle pladser nærmest kører, øh, hvad hedder det, under øh, hvad det, sådan fodstøtten ud, og det er altså utrolig lækker, når man lige kan læne sig tilbage og... Øh, når man så bilder børnene ind bagefter, man har set hele filmen, uden at lukke øjnene <laughs> ja, præcis. Det, det, er ren luksus. I, øh, det er selvfølgelig formelt biograf ude i, øh, i Ballerup, som, øh, som, du taler om, Kasper. Og det er rigtigt. Altså, nu havde jeg også øh, valgte mig med ude i, i format biograf i sidste weekend, sådan en øh, lørdag, hvor man havde et lidt tungt hoved måske, og så øh, altså, det skulle meget rart lige at kunne lægge sig ned på de der øh, der, ikke? og så bare var, var det dagen efter? se film. Var det dagen efter? Na, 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 op. Øh, det kan jeg sgu ikke engang huske, men det kan det godt have været. <laughs> ja, jeg så i hvert fald nogle, nogle snaps, eller hvad hedder, nogle stories på Instagram for dig, Inde øh, i ja. Royal yes. Arena. Men øh, ja, det, det er godt Men ja, join Kasper Og tag ind og se Super Mario Eller nogle af de andre film, der kører i Formatbiograf Man kan jo også, hvis man ikke nåede at få billet Til FC Nordsjælland kampen Tag ind og se den kamp Når vi skal spille i næste uge i form igen. De viser også Brøndbys udkampe i format biografen, hvis man har lyst til at se det. Den anden partner på det her program, det er sådan set jer, der lytter med og ser med enten som podcast eller ser det her på YouTube, for det er jer, der støtter vores arbejde i 3.dk ved at støtte os med et månedligt eller årligt beløb i 3.dk's venner. I gør altså en stor forskel ikke bare med, at de lytter med, men også med, at I støtter os, som gør, at vi kan lave det her faste format. Så hvis I har lyst så ind, I har ind på 3.dk, så kan I også finde et øh, støttebeløb, der passer jer. Yeah. Og så skal vi nok fortsætte med at analysere på Brøndby ikke Kasper? Jeg ved, nu har vi jo lige været igennem en landskampspause, så der er jo ikke en, en tidligere kamp, vi sådan kan øh, kan tage fat på Nej. som det første, som vi ellers plejer. Men du har jo øh, lavet en øh, apropos format, du har lavet en øh, godt og blandet slikpose til os med lidt blandet forårsdata. Ja, og bare lige kigget lidt sådan generelt på, på foråret, øh, altså på de fem spillede kampe i, i grundspillet, som jo lidt gjorde, at man fik knivet sig lige med over målstregen øh, til slutspillet. Øh, og jeg mente øh, din øh, podcast med, med Jesper Sørensen i, i går, kom den ud vel i går aftes, ja. øh, som jeg fik hørt her til, til formiddag. Jamen, øh, så må jeg sige, øh, en af pointerne, Jesper han har, det var, at han spillede meget smalt, og med smalt forstås i, i antallet af spillere, og det er også rigtigt nok. Der er, mange, øh, med, eller der er få med mange minutter, og mange med få minutter. Øhm, mm. Og øh, ikke overraskende, så er Hermansen selvfølgelig er en af øh, to spillere, som spiller fuld tid. Den anden, det er Inger Inger, og Rohe som begge to har spillet 482 minutter, i hvert fald ifølge Wisecout. Ifølge Men også med, med minutter, der ligger tæt på til både Greve, Vinter og øh, Nicolai Wallis, øh, som alle sådan ligger ganske tæt på hvis man kan drage en konjunktion, øh, nu at springe til en mere, sådan, hvad skal det, fodboldfagligt øh, perspektiv, end bare antallet af minutter, øh, så har øh, Jesper Sørensen et job foran sig, og øh, jeg tror også, han adresserer det i podcasten, nemlig det her med, med mål. Øh, hvis vi ser på målscoringen, øh, det er ikke så meget, måske antallet af mål, øh, det er i høj grad, øh, hvor få det er spredt ud over. Øh, det er Wallis og Ohi, øh, som, som sover, og, og man kan også se det på den måde, at det er jo dem, som har genereret største af den expected goals der er de ligger begge to på lige over 3 øh, og har henholdsvis lavet 4-3 mål så det ligger, det snitter jo meget godt øh, med det forventede, men derfra er der et gevaldigt spring ned til, til næste spiller som er Daniel Vas, som ligger under 1 øh, mm. altså med og der, der, der har scoret det her enlige mål i øh, det var Horsens i åbning det var Horsens, ja. øhm, så der er en, en, en lille ting at adressere for Jesper Sørensen der øh, men når det er så sagt, så er det også et rosenpunkt i det er, at hvis man kigger på Æh, hvad skal vi kalde skudlokationerne. Det er altid danske oversættelser til fodboldsprog. Det er altid, det er aldrig rigtig helt godt, vel? Æm, okay. men så er, er Brøndby noget af det, som var, et, øh, som var en udfordring efteråret. Det var, at man får placeret sine skud øh, fra positioner inde i feltet. Æh, det er et fortal, der ligger udenfor. Æh, og man kan så også se, når man, når man ser på det her, den her shot map over det, øh, det er øh, håbløs, øh, altså, håbløs afslutning, og det har ikke givet noget som helst øh, udefra. Så på den måde, der er Brøndby en rigtig retning. Og nu øh, er den øh, tidligere sønner, Josep Raducevic, jo primært på bænken, så vi kan jo ikke blame ham, men, vi kan, men det er måske vores paraguayanske ven, som står for en del af de der. Æh, det er det, og jeg synes, at øh, jeg synes, Rivera, øh, nu, nu snakker jeg Jesper Sørensen selvfølgelig om i podcasten her med den her skævrydning, og det er også noget, som jeg udmærker klar over i forhold til, at han, han er meget efterladt til sig selv, når hans ving altså, foran ham øh, trækker ind i banen men han er også en sønder i forhold til at han vælger nogle nogle dårlige øh, beslut eller nogle dårlige lokationer at skyde fra altså han har afsluttet 11 gange i foråret han er en af dem øh, med flest afslutninger men han har produceret klart de, altså hvis man ser på det kvantum øh, flest øh, ufarlige skud øh, og der savner jeg lidt mere og jeg savner lidt mere at han kommer dybere i banen før han enten afleverer øh, altså før han enten laver indlægget eller før han så hvad skal sige, altså, ja, på en på en anden måde forsøger enten at gøre noget fordi mange, Jeg tror faktisk, hvis ikke alle hans indlæg ligger fra en position, før han når ned på øh, linje med den, er den her bue på målfeltet. Øh, og det, og det, nogle gange kunne jeg godt savne, at man, mås man måske får sat ham lidt mere i scene, fordi Valiton også driver væk derude fra. Der er ikke en spiller derude i rummet, så man kan sige, at der er noget plads uden hvis man kan selvfølgelig kan få sat op til. Men jeg kunne godt tænke mig, at man kommer lidt mere øh, den var omkring. Fordi modsat, jamen, så har man... Men tror du, det kan være... Nu spørger jeg bare lige ind til det her med blast Tror mm. du, det kan være en en forklaring det her med, som Jesper fortæller i podcasten, at han jo ligger mere alene, øh, og vi så jo en Blas Rivers i, i sidste sæson, som havde et, et pænt output på, på assist, øh, at han, måske ikke tør komme lige så langt væk, fordi han ved, at han, han selv har meget øh, rum at dække, eller hvad? Ja, altså, og, det kan også helt, og det kan også være en helt reelt taktisk instruktion, øh, at man simpelthen siger til ham på, at du skal ikke, vi skal ikke risikere at blive eksponeret, fordi når du har været modsat, som jeg har spillet bakke nu, øh, venten, for, venten man som mener, om det er en god idé eller ej, så har du to baks, der er væk fra bagkæden, og øh, når du så samtidig spiller med med bell og greve en central, jamen, så mangler du måske den der støtte, og så er det måske en, en, en bevidst greb for Jesper Sørensen at sige, prøv at høre, du holder lige lidt igen, så vi har et, en, en, hvis modstanderen spiller med to fremme, så ender vi ikke i en mand-mand situation, men stadigvæk med en overtalelse. Så jo, det er en, en reel ting, og det er en reel overvejelse, og det er der også noget, som, som altså, det er jo, Jesper Sørensen er 100% bevidst om det, det er jeg slet ikke i tvivl om. Men jeg afbryder dig, Kasper, du var på vej ind på, et, på et andet spor også. Øh, ja, øh, det var så måske mest modsat i forhold til, til Daniel Vass, som jo er øh, faktisk den øh, mest afleverende øh, spiller, øh, og med mest så er det bare re helt reelt øh, antal, altså kvantummet i det, øh, men han er også den spiller, øh, som i høj grad har øh, han har mest risiko i spillet, han er den, der, der, der taber flest bolde, men igen øh, high reward, eller high risk, high reward, og man kan så sige, at han har også et, high, et højt øh, hvad hedder det, output på, på altså ja, hvad skal vi sige, kvaliteten af afleveringen, hvad er det, han vil med den? Øhm, man har, afleveringsmæssigt, der har du Greve og Vinter og Bell, lige efter i antallet af dem, øhm, og man kan se på deres afleveringer, at det er, det er afleveringer, som er mere overgangen fra den opbyggende fase til øh, hvad skal man kalde det, overgangsfasen, øh, før man kommer til afslutning. Øhm, det er, øh, det underbygger meget godt de opspilsmønstre vi ser, altså det, op, øh, det underbygger jo, at øh, det Jesper Sørensen vil med holdet, det er, at han vil have Øh, ført bolden fladt op, og, og, det er så et, eller andet sted, som det, er, som, ja, som det så underbygger. Øhm, man kan så også sige, øh, når man så, vi kommer ind på nu, eller jeg kommer ind på, at Vassan har mange boldtab, så er han så også den, der har lavet øh, flest øh, og øh, i høj grad, hvis man kigger på det, så er det jo også, fordi han, han er jo ikke nogen øh, patruljerende defensiv midtbanespiller, og øh, nu har han så også spillet på bakken, men det, han gør rigtig godt, det er, at han er jo rigtig god til at læse spillet. Uh, han er utrolig fodboldintelligent, når man, når man ser på hans uh, beslutninger og positioneringer. Uh, han formår oftest at få placeret sig der, hvor han ikke selv bliver eksponeret for det, der måske er hans svage sider. Og det er så også derfor, at når vi så har set nogle situationer, hvor han måske folk vil sige, kan det skødesløst forsvarsspil, det er jo i virkeligheden, fordi det er de få situationer, hvor han reelt uh, kommer lidt på bagkant, og så er det jo klart, så er det, altså han, du kan jo ikke være, Altså det hele, og kun det hele måske. Og så er det så der, hvor han bliver, bliver lidt jeg udstillet. Det er så lidt forkert, men altså det er, hvor han kommer lidt på bagkant. Og helt generelt, så har VAS været bærende for det brøndby -hold i foråret, hvad angår afleveringerne. Og det har også, synes jeg, klædt Brøndby, at man har haft ham på, på bakken, men vel at mærke i den rolle, hvor han trænger ind på midtbanen. Jeg er ikke så begejstret for ham som rent bak. Der bliver for meget siderum og pas for ham. Mm -hmm. Øhm, hvis vi så skal se lidt på, øh, på dueller, Nu nævnte du at, øh, at Vasa er en af dem der har generobret flest bolde Men, men sådan, hvis man kigger på, på duelspil Det kan jeg huske at det var noget af det som, som Brøndby var rigtig dygtig til Under Alexander Sornik Altså det var et hold der vandt ekstremt mange øh, dueller hvordan, hvordan ser det her Brøndby hold ud i forhold til den del af spillet? Nu har vi talt meget pasning passning og aflevering og offensiv spil osv Altså det ser, det ser fornuftigt ud på den konto, at øh, man ikke taber så mange dueller i eget felt. Øh, det kan vi så sige, det er jo fint, fordi det betyder så, at, at modstanderne i hvert fald ikke vinder. Det er en, en, og en ros til midtstopperne, som vi jo egentlig også har været ganske godt tilfredse ja, med. Ja, der, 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 er ikke noget. Der er, jeg synes, selvfølgelig er der altid forbedringspotentiale, det er der altid. Men det er ikke der, hvor jeg tænker, det er en lang øh, frase af, Evaluering på det Fordi jeg synes de har gjort det godt Jeg synes det har været, jeg synes vinter i højst grad skal jeg tilskrives der Fordi nu er han jo blevet sat sammen Med, med to forskellige marker derinde Og stadigvæk med en ny man skal stadig huske på at det er to nye sekser der ligger foran I et nyt system Så jeg synes især vinter han fortjener ros For at være, være med til at, at Kitte det her sammen At man ikke formår At, ja, at, at tillade mere Eller man ikke taber flere du eller derinde mm -hmm. Øhm, hvad med, øh, altså hvil, hvilke brøndby er det, der, har, der vinder flest dueller? Jamen, og det er jo så lidt det, hvor vi kommer ind på nu her før øh, med Revers øh, i forhold til øh, den her anden og måske mere bundne opgave, har Det er Rivers, det er Bell og det er Vas, som har flest vundne dueller på, på, egen tredjedel. Og det er jo ikke så overraskende, øh, især de to bakker. Og det er så positivt, for det betyder, at modstanderen har svært ved at komme til gennembrud på siderne måske. Øh, og Bell har også været til trods for øh, udskilt, øh, som han har været, øh, eller udskilt, måske mere, at han deler, øh, deler fanbasen på nogle punkter, øh, også med rette på nogle punkter, øh, så har han trods alt haft øh, været en af dem med flest vundne dueller. Så øh, det er måske øh, 10 kampe i foråret, der skal skole ham lidt mere defensivt. Mm. Og så har man generelt, hvis, du... jo, jo, hvis jeg lige skal en kommentar, så har man været god til at undgå boldtab øh, centralt i banen, en lille smule udfordrer øh, udfordret måske, øh, har man haft nogle dumme nogen foran eget felt, men, men generelt så har det været øh, få boldtab, øh, og øh, det er jo så igen en tråd tilbage til Daniel Vass, fordi der hvor man faktisk har flest boldtab, der er i højre siden, men det er igen det her med, han er også den, der har laver klart flest øh, hvad skal vi have det, spiludviklende afleveringer, altså afleveringer, der flytter hele brøndby frem på banen. Og med i, risiko. I, ja, med risiko. Så det er, ikke, det er egentlig logisk nok, og det er ikke noget, der har haft en stor konsekvens. Det er tværtimod en, en en, hvad skal man kalde det, en klap på skulderen og sige, prøv øh, at han er markant mere øh, værdifuld for det behold som højre bak også end mange måske går, tror Vi skal kigge lidt på Viborg-kampen lige om lidt, men inden vi, øh, vi gør det, så, så, vil jeg gerne dvæle lidt ved, øh, ved Blas øh, Riveros. Øh, hvordan får vi mere ud af ham, tror du? Altså, hvad kan en af løsningerne være? Når nu det er sådan her, at vi, tænker ikke, jeg tænker ikke, at, det, at, at Wallis bliver sat af, og mm, man der en mere uh, bred kant ind og spiller. Altså, så, så, så hvordan, får vi, hvordan får vi mere ud af ham? Vi har jo set, at han kan både være afgørende i forhold til mål, men også sidst. Ja, jeg tror i virkeligheden, det er tid. Øh, fordi han skal spille sammen med, med Wallis. Øh, der er ikke nogen tvivl om, at det er der, Valis tror jeg vil få sit udgangspunkt. Øh, det er en mente, at han også godt kan spille inde centralt, men i og med at man har nogle andre spillere end Central efter, og så, videre. Så, så det er nok formentlig derfra, hvad Wallis' udgangspunkt vil være. Øh, så det handler et eller andet sted, tror jeg mest af alt, om at, at de bliver spillet sammen. Øh, så handler det også en lille bit smule om, at øh, de to sexer, især den, der spiller så mest til venstre, øh, eller i hvert fald måske. Øh, ja, det, ej, ved du, det, det, det er begge to et eller andet sted, øh, bliver bedre til, at de kan spille ud mod venstre. Øh, hvis jeg sidder og kigger på. Øh, fordi jeg, jeg har sådan nogle nogle over hvor man kan se de forskellige respektive spillers øh, hyppigst foretrukne, øh, hvad hedder sådan noget øh, så er faktisk hverken Joe Bell eller øh, eller Greve har øh, revers på øh, deres top 5 øh, for foråret, altså for de seneste fem kampe. Og det er et eller andet sted. Det er, det er jo så der hvor man skal, hvor Jesper Sørensen må gerne kigge på eller måske ikke svare på at sige prøv at det er en bevidst plan? Holder man blast tilbage eller er det også et ansvar inde centralt i forhold til at man ikke søger vas så meget som man Vass. gør i højre side det, det, det kan skæve ud lidt på godt og ondt altså Vaz han er god på godt og ondt for det trækker også meget spil over mod højre side det har Brøndby's spil har generelt på bolden været helt meget mod højre øh, og der skal man måske i virkeligheden se på Jobel og Greve eller hvem du nu er der måtte spille derinde øh, der simpelthen skal skal se lidt mere mod venstre eller i hvert fald have trænet ind i spillet mm -hmm. Så lad os kigge på, øh, på Viborg, som vi jo skal møde på søndag, den første kamp i øh, mesterskabsspillet, og jo, jeg kan man sige, nu kommer der 10 nøglekampe, men, øh, men den her, øh, hvis vi skal gøre os nogen, nogen forhåbninger om at, at jagte noget som helst, så skal der jo helst komme tre point ud af den her. Øh, men det er jo et hold, vi har haft det øh, vanskeligt med at spille mod. Det må man sige, øh, og jeg synes også et eller andet sted, at det måske har været, fordi vi også har spillet Viborg gode på deres præmisser. Uh, vi bor af, har jo. Altså, det er jo ikke nogen, tror jeg, store overraskelser for mange, at uh, de har været rigtig gode til at gøre lidt det, som Brøndby er i gang med at ville. Nu uh, spil bolden uh, kort og hurtigt op. Og også, når man sp i spillet mod bolden, uh, hvad skal vi kalde det? Uh, udvælge, uh, hvornår man går i pres. Uh, ikke det her. Uh, og det er jo også generelt en ting, man, man har set øh, fodboldverdenen komme mere og mere væk fra, det her konstante fuldbanepres, og det var det, som Jesper også selv øh, kom ind på i podcasten med dig. Øh, men, men der har Viborg også været gode til ligesom at lokke øh, de andre hold frem på banen, og så øh, slå til og spille hurtigt fremad. De, og de har jo haft nogle gode spillere til det. De har jo spillet, øh, de har mistet blandt andet Grot, øh, har de jo mistet i, i ventepausen. Og det har også gjort, at Viborg i foråret har været et hold, som... Øh, bestemt ikke har trendet op af. Øh, de er blevet mere sårbare og defensivt. Øh, og det har især, kunne jeg forestille mig, også noget at gøre med, at øh, jo flere nye spillere du har, jo sværere kan det i virkeligheden også være. Det sværeste, det, som regel, vil jeg på at stå, det er måske ikke så meget spillet med bolden nogle gange. Det er i virkeligheden at koordinere presset. Øh, hvornår gør man hvad? For Viborg har gået markant op i forhold til, hvad de tillader imod af chancer. Øh, de er blevet og det kommer også til at udtrykke på deres resultater. Det har jo været en, en blandet øh, landhandel med, med hvad hedder det, efter julepausen. De er stadig ikke stabilt producerende, men de seneste fem kampe, der har de ikke været skide godt kørende. Det er den til at tale med. Øh, og, og hvis man kan noget, så skal man tvinge Viborg til at... Øh, nu siger jeg, man, man skal være dygtig til at spille forbi deres første pres. For Viborg spiller jo som regel med, med grønning, altså en dyb sekser øh, på midtbanen, og så har han uh, Lemans og Jakob Bunde, som de her to dynamiske otter, hvor, uh, som, som virkelig er dem, som, som Lehmanns han er god til at komme frem på banen og komme til afslutning, uh, mens Bunde er mere, hvad skal vi kalde distributøren af bolden frem af banen. Uh, og hvis man kan komme bag om dem, bag om det første pres, så tror jeg, der er noget at hente, hvis man kan komme ind og spille for Wallis og uh, FGN ind arbejde på hver side af, af Jeppe Grønning. er uh, derudover så venter der så uh, faktisk at være sin nye opgave. Uh, og det gør der med Anton Gej, øh, som er øh, Viborgs ledende øh, keypass, øh, ja, hvad hedder sådan noget, afleverer, altså afleveringer. Han er den, der har den højeste øh, ja, expected assist, som man så fornemt hedder, men rent og skær kvaliteten i de afleveringer, han ligger. Øh, han har været rigtig dygtig til at komme til afslutninger, til at komme til oplæg, og det er virkelig en spiller, som Brøndby skal have øjnene op for, og det er der, hvor Rivers igen, altså, og det er jo så igen, så skal vi snakke om den her pris, det kommer med for at være så offensivt. Men revers han skal være, være han skal være klar øh, mod Viborg på Anton Gej. det øh, derudover så er det Lehmanns og det er Atchui, øh, der i høj grad afslutter for Viborg i øjeblikket. Øh, Jacob Jakob han skyder også Øh, og nu siger jeg noget, som er dybt forfærdeligt. Fordi jeg siger, at han skyder mest forbi. Han har ikke ramt målet endnu i foråret. Så nu ved jeg godt. Så nu ved du godt, hvad der sker hvad du på søndag. Ja, men ved du hvad? Jeg, jeg holdt op med at tro på Jinx. Det gider jeg ikke mere, det pis. Øh, så det, det, tror jeg simpelthen ikke på mere. Øh, selvom man så, så nogen vil mene, at Nemesis rammer, hvis han så scorer. Øh, men, men, det er som sagt især Guy Lehmanns, og Aichui, som har været de afslutte spillere for Viborg. Øh, men jeg synes, det er et hold, der er til at tale med. Hvis vi så skal tale med dem og hvis vi endda skal få revanche for den der forfærdelige hjemmekamp, vi spillede mod dem øh, i Niels Frederiksen's øh, sidste optræden som øh, cheftræner for det her Brøndbyhold, øh, hvordan skal vi så ramme Viborg? Altså hvad er det for nogle steder, hvor du ser der er nogle muligheder af? Øh, er det flat op gennem midten? Er det komme ud på siderne og slå kop? Altså, hvor, hvor ligger mulighederne mod det her viborg hold Vi skal ikke gøre det. Vi, uh, altså, man kan sige, mod Viborg uh, i des... Nej, nu i december. Uh, I november var det vel, ikke? Uh, før Lige før VM. Okay. Uh, der uh, var Brøndby næsten op på 60% boldbesiddelse. Uh, og alligevel forvaltede man den jo helt exceptionelt dårligt. Og Viborg, de afventede jo tilbage på boldministeriet og sagde, det er fint at tage bolden. Vi ved, hvor ringe, hvor, hvor ringe I er på bolden til at skabe kampen, når I får ansvaret der bliver det spændende at se for mig, om Viborg de stiller sig på den samme, øh, har den samme tilgang, og, øh, og vil vælge at, at, tør at sige, prøv at høre, det er fint, I tager bare bolden, skab kampen, fordi at Viborg ved jo også udmærket godt, at Brøndby er en, der spiller stil. De ved også godt, at Jesper Sørensen med Brøndby gerne vil have være på bolden. Så for mig bliver det interessant at se, hvor vi, hvorvidt Viborg tillader Brøndby bolden i lige så høj grad, eller at de rent faktisk forsøger at gå op og dominere bolden og komme på bolden. For hvis vi ser på foråret, og ser på øh, de kampe, hvor Brøndby har haft det ja, altså sværest, det er måske så, så meget sagt, men den har spillet de mest åbne kampe, så det er mod Silkeborg og mod FC Nordsjælland. Og det var begge to klubber, som gerne ville op og have bolden. Øh, mod Silkeborg var det helt reelt. Øh, synes jeg, at Brøndby var, var det bedste hold i en, i, en i 8. Altså, det, det, var en tæt kamp, men, men stadigvæk var Brøndby det bedste hold. Mod Nordsjælland, der så vi virkelig det, altså den, den yderste, yderligste konsekvens af, øh, når man Møder et hold som også er gode på bolden Og som stressede Brøndby øh, Og der bliver det spændende for at se hvorvidt At øh, Viborg de, de så stadigvæk Tør komme til Brøndby med den tilgang Og sige bolden Eller man rent faktisk forsøger at gå op og dominere kampen Fedt Kasper Er der noget vi har glemt At øh, tale om øh, Jeg tænker altså der er en enkelt ting Som det, det er ikke noget øh, sådan Langt emne øh, hvis man kan sige det sådan øh, det var tidlig i dag, så skrev jeg en, en lille analyse på oh, tre ja. point ja. omkring Andreas Pønt. Og, og, det er lidt, lidt med, med Pønt, og det er ikke fordi, det, det er ikke sådan, det, fordi jeg kan godt lide Pønt som spiller faktisk. Han har været rigtig god i første division. Øh, en dygtig playmaker på den dybe midtbane, en, en spiller. Og det, det, her, det er min anke, øh, og det er virkelig det, der er min, min, pointe med det. Andreas Pønt skulle have spillet plus 70 øh, sulige kampe på Brøndby på, på det her tidspunkt. Han bliver 23 lige om lidt. Han har spillet, jeg ved ikke noget, der minder om en halvleg, måske. Jeg kan ikke huske, om det er to pokalkampe og en indskiftning. Ja, så spillede han, og, han og, også noget i Salzburg. Ja, ja i den her horrible altså, coronakamp. Øh, og, og det, min pointe er lidt, at øh, jeg synes, det er lidt ærgerligt, at vi, vi står i en situation, hvor at, øh, vi har en, en spiller, som måske kunne udvikle sig øh, meget bedre. Altså, forstil, hvis man forestiller sig pynt med 70 kampe på, øh, på kontoen nu, øh, det havde været anderledes, end hvis man nu forestiller sig, lad os nu sige, at vi forestiller os, at Pønt skulle have en længere kontrakt i Brøndby nu. Den udløber som sagt, til sommer. Jamen, hvis vi forestiller os Pønt på en længere kontrakt øh, med 70 kampe på kontoren, jamen det havde været noget andet. Men nu er han, hvis vi stadig ikke han har en lang kontrakt, jamen så ville han jo man skulle bygge ham op fra nu af på et superliga niveau. Øh, og jeg synes, det er lidt synd. Og jeg synes, det er, jeg håber, det er noget, som Brøndby adresserer. Øh, fordi nu Casen Pønt er jo tabt ikke nu eller Men det år. taler jo bare ind i det, som vi diskuterede i brøndby Løde i mandags, og som jeg også talte med Jesper Sørensen om det her med, jamen, hvornår spiller man så Nora Narti? Hvornår spiller man Ludvig Bro? Fordi hvis du bliver ved med at vente, så ender du tror, at man med kommer pøms. af sig selv, så ender de med at... Og, og, ja. og, det handler jo lidt om, det er jo klart, selvfølgelig skal man jo ikke lave... Altså, Nordsjælland er jo iskold og laver jo nærmest sådan en, hvor de altså hiver, de har et fuldt dækket bord, og så river de bare duen væk og tager altså, helt forfra. Det, altså man kan så sige, vælge med den tilgang i Brøndby, fint, jamen, så er det på de præmisser, der er nu, med at man så risikerer en sæson som sidste år på Nordsjælland, hvor de ligger helt nede i bunden. Man kan så også ligesom bygge noget stort op med en masse unge spillere. Hvad, er det, virke, hvad er det, måske virker mere, mindre sandsynligt Brøndby i forhold til, hvad skal vi kalde det, ja, hele selvforståelsen, at man ikke på den måde har råd, har råd og lyst til at tage de der tunge dyk en gang imellem. Øhm, så man skal være dygtig til at tage de allerbedste talenter, og man skal være turde og give dem den førmænd på holdet, som vi har set med en nu. For jeg synes, det ville være så ærgerligt, hvis vi igen står med en, nu siger jeg ny Andreas Pønt, det er ingen kritik af Andreas Pønt, Pønt kan jo ikke gøre en, en disse med det her, men jeg synes bare, det er ærgerligt, hvis man igen står med en situation, hvor man har spillere, som bliver 19, 20, 21 år gamle, og ikke rigtig reelt har ah, førsteholds erfaring. Altså, Kvistgården var jeg jo bange for, at man var ved at tabe på, øh, mellem, altså man var ved at tabe mellem, hvad havde det fængt, i sandet, men han har jo fået så fast, og vi skal ikke ud i flere pynt, vi skal have flere, ej, måske, som jeg vil sige, måske, så sagt, det er flere kvidsgård, øh, kvidsgård, jeg ved ikke, en, en, en i flertal, men vi skal, en går flere går. Ha, ja, vi skal i hvert fald have flere uh, spillere, som står med en større erfaring, når vi, når vi, runder 20 år, også fordi der er mere perspektiv i salen i det, der er ikke det samme salg i en, lad os sige, man spiller pynt i næste to år, uh, i en 25-årig pynt, som der vil være i en 19-årig pynt med 70 kampe på kontoen. I totally agree. Det bliver spændende at se øh, på søndag, både resultatmæssigt, men også mandskabsmæssigt. om der kommer til at ske nogle ændringer eller noget. Jeg synes der i hvert fald, at Jesper Sørensen i den podcast, jeg lavede med ham, også lagde lidt op til, at der nok godt kunne komme lidt det er røg, udskiftninger det er, er, i starten. Eller er det røgslør? Ja, det er jo ikke til at vide, men... Øh, hvis Viborg har lyttet med, så kan det jo være, at de tror, at Sebastian Sibulonsen i hvert fald spiller højre bak. Øh, ja, det, det, er no det er nok den største <laughs> åbning. Altså det, og så om Tjempe, han er skadesfri igen, øh, ja. så er det nok på vidt. Og det igen, det kommer så senere an på en indført gameplan. Fordi, hvordan vil Jesper Sørensen ramme Viborg? Ved han over kanterne? Jamen, så er det jo nok en Sibulonsen, som kan altså sætte tryk på. Er det ikke, så ja, er det nok bas igen. Kasper, tak fordi du var med her i dag og udlagde øh, teksten med lidt... Øh, Blandet godt og fra, øh, fra slikposen. Tak til vores partner biograf Og til jer der er med i 3.dk.s venner. Husk at hvis I også vil støtte. Så hop ind på 3.dk Og finde ud af hvordan der ligger sådan en gul bjælke nederst på sitet. Hvor man kan hoppe ind og, øh, og støtte. Vi er tilbage med mere halvrummet i næste uge. Vi lyttes ved. Eller vi ses.